Jeg hader den skik med kindkys, smil og kram. Den slikken op ad ryggen. Jeg synes, den er klar. Omfavnelser, der nærmer sig varmel erotik. Og skamros. Uden mening, det er en skik. Hvad hjælper det, at en har vist hengivenhed? Og sagt, at du er bare det bedste, som man ved. Og svoret evig venskab og ærlighed især når han har sagt det samme til alle og enhver. Der findes ingen straf, der er for hård til den, der ubekymret lader, som om han er min ven. Jeg kræver ærlighed og ikke hyftig smir. Den mening, som man har, skal være den, man siger.